Der var engang en prins. Han ville have sig en prinsesse. Men det skulle være en rigtig prinsesse. Så rejste han hele verden rundt for at finde sig den en. Men alle vejene var der noget i vejen. Prinsesser var der nok af, men det var ikke en rigtig prinsesse. Så kom han hjem igen og var så bedrøvet, for han ville så gerne have sig en rigtig prinsesse. En aften var det et frygteligt vejr. Det lynede og tordnede, og regnen styrtede ned. Det var ganske forskrækkeligt. Så bare inde på slotsporten. Den gamle dronning gik ud for at lukke op. Undskyld, jeg forstyrrer, men må jeg sove her bare en nat? Det er så koldt, og jeg har ikke noget sted at bo. Okay, vil du mig? Så kan jeg vise dig, hvor du skal sove i nat, sagde dronningen og viste prinsessen, hvor hun skulle sove i nat. Her kan du sove i nat, sagde dronningen til prinsessen og viste et værelse, hvor hun kunne sove. Tusind tak, fordi I må sove her i nat. Prinsessen var så træt, at hun gik til køjs med det samme. Hun fik en stor seng med 20 ædelnålsdyner og 20 madrasser. Og under alle de madrasser og ædelnålsdyner lå en lille bitte ært. Hvis prinsessen kunne mærke ærten, vidste dronningen, at hun var en rigtig prinsesse. Jeg er godt nok træt. Jeg tror, jeg lægger mig til at sove med det samme. En morgenbrød sad dronningen og prinsen og var i gang med at spise, da prinsessen kom ind. Undskyld, jeg kommer lidt sent, men jeg kunne ikke komme ned af min seng. Jeg er gul og blå det hele og har så ondt i ryggen. Gul og blå, siger du, sagde dronningen. Det er sikkert ærten, du har kunnet mærke der. Ærten betød, hvis det var, at du kunne mærke den, var du en rigtig prinsesse. Prinsen og prinsessen valgte at gifte sig. Prinsen var endelig glad for, at han havde fundet sig en prinsesse, som var en rigtig prinsesse. Og de endte lykkeligt til deres dages ende. Lavet af Camilla og Trine.